Velkommen til Afrika. Velkommen til Uganda. Og velkommen til Masaka. Hej, mit navn er Steven. Jeg er træner på El Cambio Academy. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan en smed arbejder. El Cambio Academy har lige bestilt en masse senge til drengene på akademiet. Derfor valgte Steven at tage over til den lokale smed for at se, om de snart er færdige. Steven står her med smeden. Han snakker kun Luganda, men han fortæller, at hans navn er Emmanuel, og han er 23 år gammel. Steven er nysgerrig. Han kunne godt tænke sig at vide, hvad der sker, fra vi bestiller sengene, til de er helt færdige. Smeden forklarer, at det allerførste de gør, det er, at de tager over til en stor købmand, som har en masse jern. Her køber Emmanuel sådan noget jern, så tager han det med hjem, og så begynder han at save jernet i den størrelse, de gerne vil have det til. And when they get those materials from the shop, they bring them and they start cutting them to the sizes they want. Efter det, så sætter han altså alle materialerne sammen til en samlet seng. Og herefter så kan han begynde at male sengen, den farve han gerne vil have den i. Emmanuel forklarer, at hver måned, der tjener han ca. 500.000 ugandiske shillings. Det svarer til ca. 1.000 danske kroner. Emmanuel forklarer, at han kan ikke leve uden sit job. Han har nemlig en familie, han skal forsørge. Han har også nogle børn, der på et tidspunkt i livet skal have sig en uddannelse, og det koster altså også penge. Så hans arbejde er meget vigtigt for ham. I Danmark er din overlevelse ikke afhængig af, om du har et job eller ej. Hvis ikke du har et job, så kan du alligevel få lidt penge af staten, som du kan leve for. Det er anderledes her i Uganda. Her er det altafgørende at have et job for at kunne forsørge ikke bare sig selv, men også for sin familie. Det samme det gælder altså for smeden her. Her svejser Emmanuel. Han er altså i gang med at samle sengen. Smeden forklarer til Steven, at tidligere der har han altså gået på en skole, hvor de lærte at arbejde med metal og med jern. Derefter så lånte han nogle penge af sin mor, så han kunne starte sin egen butik. Nu har jeg vist jer, hvordan en smed arbejder her i Uganda. Tak fordi I så med. Besøg os på #ElCambioAcademy.